5 sejre på stribe til Arsenal, og jeg tror en forventning om, at det også kommer til at gå ud over Fulham, så det bliver 6 i træk for Arsenal. Hvad siger du? Måske. Jeg satte på, at begge hold kommer på tavlen efter pausen. I de kampe, hvor Fulham har scoret i den her sæson, har det været i anden halvleg. Arsenal scorede mindst 2 gange efter pausen i deres seneste 5 ligakampe i træk. De har vundet med 1-målssejr på udebane Arsenal. Jeg har forventning om, at det bliver en 1-måls eller en 2-målssejr denne gang. Så jeg spiller 2 væddemål, de 2 handicapkrydser, kombinerer dem, og så får jeg samlet odds 2-11.